Vil du med til en fest? Vi arbejder under en præmis, at vi er 10. klasses elever. Og derfor så kan vi snakke om de ting, I måske ikke kan snakke, eller som publikum måske ikke kan snakke med andre om. Og jeg troede, jeg skulle til at høre, hvad jeg sagde. Det, som den teaterform kan, er jo, at der er ikke noget ret meget, der er planlagt, når vi går i gang. Så det er en teaterforestilling, som kan inddrage publikum, samtidig med, at vi skaber en dramatisk linær fortælling. Fordi at den bygger på grundlæggende på improvisation, ikke? Ja, han havde købt en knallert. Okay. Jeg føler bare sådan, jeg skal ikke være sammen med en af de der knallertdrenge, du ved. Jeg synes også, det er enormt givende for de her udskolinger, vi spiller for, at se en form og se en forestilling, som er som den her. Det er så åbent, den måde, de møder os på, for det er bare, de ved også godt, det er impro, så de får ligesom et blankt stykke papir, I også skuespillere, så kan de selvfølgelig kigge på os og tænke, okay, jamen, ham her, han er det her, altså han er sej, og hende, hun er ikke sej, og det ene og det andet. Og så igennem improen kan de danne nogle tanker omkring os, og når vi så får publikumskontakt, så kan de få en samtale med en spiller, som de ikke kender, og så altså få et møde med et menneske, som de måske tænker, wow, det kunne være, jeg kunne blive sådan en dag, eller det her, jeg er sådan, eller... Jeg gider ikke sådan noget kæmpe rager-agtigt. Jeg har været der for ikke særlig lang tid siden. Jeg ved godt, hvordan I har det. Men jeg kan huske fra, når man var den alder, at der går man og tænker, at jeg er den eneste i hele verden, der har det sådan her. Vil du blive med? Kom del af det? Eller... Hvad? Hver dag får vi nogle inputs fra de unge mennesker, der kommer ind og ser forestillingen, og så er det de inputs, vi tager med ind og spiller videre på. Hvad så skal jeg? Ikke så meget. Jeg glæder mig vildt til at spille, for det kan også være, det går helt galt eller bliver fantastisk, eller hvem ved. Altså, det er sgu fedt at have den uvidenhed i sit liv. Altså, laver I ikke noget sammen eller hvad? Nej, ikke rigtigt. Altså, det er bare sådan, efter skole, så hænger vi ud sammen.